Ja, og så står vi her højt hævet over Palæo Castritza, det smukke, smukke sted på Korfu. Korfu, som har taget mit hjerte. Og her er så smukt, så smukt, så smukt. Baggrunden har vi faktisk Korfu by på den modsatte kyst. Hvis vi zoomer lidt ind, og bag det har vi Albanien. Helt over på den anden side af vandet igen. Det er Korfu by. Og det nye fort og det gamle fort. Går vi stille og roligt over til Palæo Castritza igen. Nonneklosteret øverst på toppen.